Jeg troede, jeg ville være meget mere nervøs. Men men det er okay lige nu. Skal du lige ud og have noget luft? Galang kom til verden i en flygtningelejr i Indonesien for 24 år siden. Han lå allerede i sin mors mave, da familien flygtede fra Vietnam til Indonesien i en lille båd fyldt med flygtninge. Nu har Galang besluttet sig for at prøve at finde sin biologiske familie. Næste morgen er vi endelig i gang. Vi begynder vores eftersøgning med at besøge Røde Kors hovedkontor her i Jakarta. Vi håber, at Røde Kors har gemt dokumenter fra flygtningelejren, som Galang blev født i. So we were hoping that you might have some information. Actually, I have the documents here with me, but unfortunately we don't have the tools to read the documents because it was like a microfilm. På de gamle mikrofilm er 10.000 vis af bådflygtninge fra Vietnam registreret. There's yours. Yeah. Det er ikke lykkedes os at finde Galangs biologiske mor i de gamle mikrofilm. Men vi har fundet både Galang og hans biologiske far. Og det tyder på, at Galangs far er blevet sendt tilbage til Vietnam 2 år efter, at Galang kom til Danmark. Vi rejser videre til Vietnams største by, Ho Chi Minh City, i det sydlige Vietnam. Før vi forlod Indonesien, aftalte jeg et møde med en lokal engelsktalende journalist, Tui. Og jeg briefede hende på, hvorfor vi kom til Vietnam. Hello, are you Tui? Yeah, I'm Tui. Hello, I'm Ria. She suggests me to go to the Vietnamese television. Tui fortæller os om et kendt TV-program her i Vietnam. Programmet har hjulpet hundredvis af vietnamesiske familier med at blive genforenet. Så nu håber vi, at de har et godt råd til os om, hvordan vi i Vietnam kan finde Galangs biologiske forældre. Can I sit here? Oh my god. You can see it. Er det dit navn der? Ja. Wu Xi Galang der? Altså no. Sådan som jeg forstår det her, så er der en kvinde med din mors navn. Ja. Der okay. Leder efter en will... søn oh. Med dit navn. Ja. Et sted i Sydvietnam, der hedder Kien Giang. Det er din far. Til at starte på, der kunne slet ikke... Det var sindssygt svært lige at tage det første skridt hen mod dem. For uden sin mor, far og storesøster, møder Galang også sine 2 ældre brødre. Efter så mange år, så er de stadig alle sammen samlet på samme sted. Og det har jeg slet ikke forventet. Den Galang, der kommer tilbage til Danmark, er det rigere på, at jeg ved, hvor jeg kommer fra. Og jeg føler allerede, at jeg er en del af den familie, og jeg altid kan komme forbi.